Laver du ikke? Jeg pudser mit hovedtøj. Og hvor tit sker det? 2 gange om året, måske, hvis det er heldigt. Men i dag tænkte jeg, at nu var det tid til, at det er 1½ år siden det sidste blev pudset. Hvis det overhovedet er det. Okay. Ja. Men det er godt, du tager til stævning en gang imellem, så det kan blive pudset. Ja, det er meget heldigt. Det sidste ting, som vi skal have med. Vi har underlag, vi har min vest, stævnenummer, meget vigtigt, det kommer jeg ikke engang sted uden. Det er ikke så godt. Derfor så har vi altid et billigt et i bilen. Ja, vi har altid liggende et sådan rundt et i bilen. Mm. Og jeg skal huske min stævnejakke. Tada! Hvad har du i den der flækkårpose? Ja, jeg har en overraskelse til mine venner ved staden. Det er påske. Så dem skal vi ligge ude i staden i dag, og så se om vi opdager dem. Nå, hvad så i går? Vi kommer kørende og snakker omkring, hvordan vi skal vaske tom, og så siger jeg, at jeg bruger bare svampen. Og så kommer der en i vejkanten, som tror, han vinker til, eller jeg vinker til ham. Så han vinker til mig, og så tror jeg, han vinker til mig, så jeg vinker til ham. Og så står vi der awkward, og vi kører så langsomt, at man godt kan sådan, se hinanden sådan ægte. Ja. Så vi er ligesom i gang nu. Ja, vi er i gang. Ja. Men vi er faktisk næsten ude i stallen nu. Ja, det er så, vi. Så der er god stemning. Det er skide godt. Det bliver godt. Ser vi, om den holder hele dagen? Ja, det kommer an på, om jeg falder af, eller ja. Stopper, eller hvad der sker. Ja, jeg regner med at tage en roset med hjem i dag. Okay. Ja, jeg gør så. Vrik lige lidt med den. Så er vi ready. Eller det er vi faktisk overhovedet ikke. Men nu har vi traileren på. Ja. Så det er i hvert fald fast. Ja. Nu kører jeg lige frem. Ses! Så er der mad frem til morgen eftermiddag. Okay. Vil du være med at lige lave sådan en intro? Ja. Okay. Vi har fået trailer på bilen, så nu skal jeg bare lige ordne boks, mens du ordner. Hvad ordner du? Jeg sætter høsejl op ud i traileren. Ja, og laver helt klart tento. Ja. Og så skal vi have ham ind inden længe og vaske ham, så han kan være fin. Ja. Han var meget beskidt i går. Ja, han var sort. Han var sort. Han var sort. Ja, så det er planen nu. Nu har jeg lavet hø. Hvor langt er du kommet? En tredjedel af boksen måske. Okay, så er vi jo bare, kan vi jo bare se, hvem der er hurtigst af os to. Ja. Men måske vi skulle bytte næste gang. Det kan det godt være. Så er høsejlet sat op, og det er simpelthen den bedste investering, fordi så kan Tom bare stå og spise hø derfra, i stedet for at skal have det ud af et hynet. Så det er en klar anbefaling herfra. Så ser vi lige, hvor langt af konen er kommet. Hvor langt er du? Jamen, jeg er faktisk næsten færdig nu. Må man nok sige, det går forrygende fremad herinde. Ja. Ja, det gør det. Dejligt. Jeg har bare tur på, især hvis du ser min Instagram reel, fordi der går det bare super stærkt. Hej. Så kunne du blive færdig. Så kunne jeg da blive færdig. Det er bare skide godt. Done. Tror vi kunne have glemt, at det er sommertid i dag. Det tror jeg faktisk. Hvad hun har. Det er ikke så godt. Så er den der helt lige, hva'? Den er bare super lige. Men ikke lige så lige, når vi kunne gøre det. Hun er altså the master. Altså der har jeg fundet min overmand. Det må ja. Jeg nok sige. Ja. Det har jeg. Hun, altså det der, det er jo slet ikke hendes standard. Hvem er du? Det er jeg her. Hold da, vi kan slet ikke følge med. Sidste gang jeg tog, han var til stævne, så var han jo mega bange for alt, så det er jo lidt spændende, om han er bange for alt igen i dag. Og
det tror jeg bliver vores største udfordring. Det er, han kommer til at kigge rigtig meget. Så det er spændende. Ja. Så er det godt, du skal afsted igen om 14 dage. Ja. Fordi så får han noget øvelse. Kan vi godt lide. Huset er verdens bedste ponymor. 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 Det skal jeg hænge ind. Tag et trap. Er det for meget? Nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg vist også, vi snart er klar til at tage to. Ja, det tror jeg også. Og gør ham. Fino, kom, Fino. Han står også og kigger. Han ved godt, der skal ske noget. Han kigger. Ja. Han kan ikke se. Jeg kan hej, ikke se. Hej, Tomse. Hej, Barry. Du er så smuk. Nej. AK, jeg gider ikke, hvis det er pis. Altså, det er det eneste, jeg står og siger. Det er sådan inde i mig selv. Please, ikke tab den sko. Please, ikke tab den sko. Og så siger du det, møgeunge. Har han alle på? Det ved jeg ikke. Ja. Har han hvidt dækken på nu? Ja, du har fået hvidt dækken på. Hov, skal vi ikke lige fortælle? Gode nyhed. Gode nyhed. Hvad er der sket med Atom? Nå ja, Atom har tabt sig. Atom har tabt hele 50 kilo, så det er faktisk, jeg er meget stolt af ham. Ikke? Det er virkelig, virkelig sejt, og jeg synes næsten, jeg skal lægge sådan før og efter billedet ind, hvor vi galopperer, fordi han var virkelig en rompul før. Og han ser bare så meget bedre ud nu. Han skal stadig tage måske 50 kilo mere, men han er ved at være på vej hen af, at han bare står knivskarp. Så til sommer, så spiller det bare. Det er næsten sådan nogle helt bedlocks, det der. Atom er blevet vasket og blevet noget mere hvid, så nu skal han bare lige tørre, inden vi kører afsted her lige om lidt. Så. Prøv at se, hvor beskidte fingre jeg har fået. Nej. Det er altid noget, du er ren. Så er vi snart ved at være klar til at tage afsted. Tom, han blev ren, selvom at det så lidt umuligt ud, da jeg hentede ham ind. Det er mega godt. Nu skal jeg bare lige have gjort det her. Og så skal vi sådan set bare stå til stjæven. Og vi kan have kommet, så ingen stress. Det er godt. Og styr på det hele. Luksus. Så kan jeg slappe af. Du filmer. Jeg filmer.
Hvor kan de sidde? Oh my god. Mega godt. Ej, jeg går du helt rød i hovedet. Tør røv. Tør røv. Meget lækkert. Men det pynter vi ikke. Ja, ikke? Jo. Prøv lige se. Ja. Man kan godt se forskel. Det er dejligt at få så meget mad i sig selv. Ej, skidt. Det får jeg lidt nerver af at kigge på. Nå, det var godt. Så er du træt nu? Ja, jeg kan ikke mere. Jeg har været der stadig en gang i en time. Så jeg gik luften af på armen. Nå, Basse, hvad er det for en groom, du har med? Hvad? Hun står lakker så meget. Ja, det gør hun. Hun er mega strid. Folk skulle bare vide, hvordan hun var at arbejde for. Fy for sat. Hallo. Jeg må ikke bare tale for, at jeg står lige foran en. Ej, vi er på samme tid, ja. Er det svært for jer? Et for AK. Men det sidder ikke lige. Gør det noget? Jamen det sidder... Jo. Ej, du er beskidt på den jagt der. Den er ikke lige blevet vasket sidste gang. Yeah.
face and be left alone once more. You got underneath the surface and you shattered every wall. And I know I got that feeling, there's no question anymore. And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand here calling at your door. Yeah, I'm yours, anywhere you want. Yeah, I'm yours, and now we're singing. And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand here calling at your door. Yeah, I'm yours, anywhere you want. Yeah, I'm yours, and now we're singing. Hello, sådan. Vil I med? Hvorfor kan jeg ikke finde ud af at snakke lige nu? Det er fordi du lige har skrevet autograf. Jeg har lige skrevet autograf. Og vi er mega gode til at skrive autograf. Det har jeg aldrig prøvet før. Du bliver også helt rød i hovedet. Jeg blev så lidt, jeg anede ikke hvad fanden jeg skulle gøre. Det har jeg aldrig prøvet før. Den var god, den var flot. Den var virkelig flot. I lige måde. Den er ikke lige så flot som din. Man kan godt se, at du er vant til det. Nej, du er ikke vant. Kom så i gang, piger. Jeg tager hovedet af. Jeg tager hovedet af. Har du håndblød mule? Al kærlighed til dig. Du fælder. Det er bare en stor kæmpe kæmpe. Kan du lave en opdatering? Ja, altså. Første klasse kigger meget. Super fin. 8 fejl på 2 bomme. Anden runde udgår. Men han var stadig sej. Ja, han var mega sej. Men han udgår på et spring, hvor man er sådan lidt, det er ikke farligt, synes jeg. Men det synes han. Så jeg blev lidt irriteret, men altså, vi skal bare ud og have en masse gode oplevelser. Så vi skal bare afsted igen. Det har jeg. Har du sådan en håndfuld? Skig godt. Han er den bedste til at komme ud af trailer. Jeg er kommet hjem fra stævne, og det har været sådan lidt nogle blandede ture. Jeg havde forventet, at Atom han ville kigge rigtig meget, og jeg havde faktisk også forventet, at han ville stoppe. Så at han i første runde bare sprang alle springene, var jeg meget overrasket over, og mega glad over. Han gjorde det mega godt. Han kiggede en hel del, men faktisk mindre end hvad jeg havde forventet. Så det var mega dejligt, og vi kom over. Vi fik 2 bomme, men det synes jeg er super fint, og han sprang og havde god energi, så jeg var virkelig glad med den første runde. Havde forventet, at anden runde ville måske være lidt på samme måde, og han kommer ind og kigger faktisk ikke lige så meget som i første runde. Og så ved spring nummer 5, tror jeg, så sætter han bare klodsen i og tænker nej, og stopper flere gange og stopper, så vi udgår. Og jeg blev lidt irriteret på ham, også fordi at det var ikke sådan, at det var et mega farligt spring overhovedet, men det er jo sådan det er, og han er jo mega uerfaren, hvad stævner angår,
Så altså, man kan sige, det var nogle super fine ture, indtil da vi fik nogle rigtig fine spring, og han sprang virkelig fint, og han så sprang, det var slet ikke det. Men jeg tror lige efter, der blev jeg ret sådan frustreret og sur, fordi at han gik så fint i første runde, og stopper på et spring, der egentlig ikke er farligt. Så vi skal bare ud og have noget masse erfaring, ud og han skal bare ud og vide, at det ikke er farligt, og få en masse gode spring i sig. I går, Tom, står der og snakker med mor. Hej. Hej. Står lige og laver en update. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Siger, at det gik godt. Sådan halvt. Altså, jeg synes, han var cool. Han var bare lidt mærkelig til den sidste. Det var lidt dumt, ikke? Ja, vi fik nogle gode spring. Ja. Og så til sidst, på det sidste spring, eller på nummer 5 spring, så tænker han bare, at det ville han ikke, det her. Så nu ved han slet ikke, at i næste weekend, der er der træning. I næste weekend skal vi træne mega meget, og så tænker jeg, at vi skal ud igen om 14 dage til spring. Vi skal ikke træne mega meget, vi skal træne mega meget fyld. Ja, vi skal træne mega meget fyld, men vi skal træne, at han kigger. Det er lidt vand. Men vi skal bare træne fyld, og vi skal ud til en masse stævner, for han skal bare ud og vide, at det ikke er farligt. Og så er jeg sikker på, at han nok skal blive mega god til det, men vi skal bare ud og have noget erfaring. I godt, Tom? Men tusind tak, fordi I har set med den her video. Vi ses i min næste video.